Hej Anders. Hej Bo. I dag har jeg taget min kollega Emil med i studiet, og det har jeg simpelthen gjort, fordi at Anders, vi to lavede en episode, hvor vi snakkede om produktudvikling. Og der får vi sagt et eller andet med, at vi bare lytter på kunderne og udvikler på baggrund af det. Og der har jeg så en kollega, Oliver, som sagde, hey Bo, det er sgu ikke præcis sådan, vi gør. Emil han har måske lidt en anden proces, så skal I ikke lige have ham ind og snakke med om det. Så det har vi altså gjort i dag, og Emil han er min forretningsmakker gennem mange år, medstifter af Terapeut-Booking Back in the Day, som vi solgte, og har også arbejdet i HTML 24 engang, og nu har vi så Lunta og Boligforeningsweb sammen. Men Anders, skal vi ikke bare komme i gang? Fedt, lad os gøre det. Velkommen til SaaS-købmænd, en podcast om forretning og SaaS-virksomheder. Med dine værter Bo Møller og Anders Eiler. Okay, så planen er, at vi lige skal prøve at snakke lidt om produktudvikling i dag. Emil, er det fair at sige, at altså nu fik jeg åbenbart sagt, eller givet indtryk af i en tidligere episode, at vi bare lytter på kunderne og gør, hvad de siger. Altså, er det måden, vi gør det på i Boligforeningsweb? Altså, jeg vil ikke sige, det er helt så sort-hvidt. Vi lytter rigtig meget på kunderne, men jeg vil sige, i en produktudviklingsfase, så har vi måske så lytter vi ikke så meget til kunderne, når vi begynder at bygge en ny feature, eller simpelthen bygger et nyt produkt. Jeg tror personligt meget på, at man skal få sine produkter til ligesom at have et eller andet personligt præg. Og især i opstarten af nye store features, eller simpelthen i opstarten af et nyt produkt, så tror jeg, det er ekstremt værdifuldt at lave det, man selv tror fungerer. Men så man så bare, altså Emil og jeg, vi har jo fordelt arbejdet i årevis, sådan at Emil han laver alt arbejdet, og jeg spiller paddle. Det er jeg rigtig glad for. Ej, men sidder du så bare, Emil, når, altså hvis du ikke sådan rigtig på den måde tager input fra kunderne og finder på et eller andet selv, eller altså der må være en eller anden proces egentlig for, hvordan vi finder på, hvad der skal være inde i Boligforeningsweb og inde i Lunta. Det kræver selvfølgelig, at man har et eller andet kendskab til det domæne, man ligesom bevæger sig indenfor. Så hvis jeg gik i gang med at lave kvantefysik, så ville jeg nok ikke bare tænke, hvad tænker jeg er det rigtige her. Men hvis man bruger lidt tid på at sætte sig ind i det domæne, man arbejder med, eller hvis man, som faktisk mange iværksættere, tror jeg, kender til det domæne, de laver noget indenfor, så synes jeg, at det fungerer rigtig godt. Og det, der så typisk sker, når man smider sit produkt ud til nogle brugere, det er jo så, man får noget feedback. Og der tænker jeg egentlig, at man skal være rigtig god til at lytte efter, hvad de så siger. Ja. Jeg synes, det er en rigtig fin nuancering, fordi når jeg sådan lige mærker efter nede i maven, så tror jeg egentlig også, det er det rigtige, og nok måske også den måde, jeg gør det på. Altså, at der skal være en eller anden form for novelty i det, du laver, fordi ellers så er det jo bare en kopi af alt det andet, der i forvejen er. Og jeg tror, var det ikke Steve Jobs, der sagde, at kunderne ved ikke, hvad de vil have, før vi har vist dem det. Var det ikke ham, der sagde det? Ja. Og det tror jeg da også i en eller anden omfang, eller en eller anden udstrækning, det er rigtigt. Jeg tror, min tilgang til det er nok også, at når man går til og skal bygge noget nyt, så har man jo en idé om, hvordan vil jeg gerne have det her, det skal se ud, hvordan vil jeg gerne have det her, det skal fungere, når det rammer verden. Det jeg ofte oplever, det er, at når jeg bygger noget nyt, så bygger jeg det selvfølgelig, som jeg tænker, det er bedst, og så får jeg det ud at leve, og man kan sige, grundideen, den der originale grundidé i det, der kommer ud at leve, den er der jo stadigvæk, men om knapperne skal tweakes, eller om der er nogle workflows, der skal gøres bedre, eller hele den der finjustering på bagkant til faktisk, og så møde kunderne der, hvor de er, fordi jeg står jo ikke ude på lageret ved en webshop, eller på kontoret hos en webshop, og svarer kundeservicebeskeder, nu i mit tilfælde ikke også. Den kommer jo så med feedback loops efterfølgende. Men hvordan finder man den der balance egentlig? Altså mellem både at have tillid til sig selv og mene, at man selv er dygtig til at finde på et produkt, der skaber værdi, og så lade være, og måske i virkeligheden ignorere lidt, hvad det er, kunderne ønsker, men på samme tid også faktisk lytte på, hvad de har at sige. Altså det er jo sådan lidt, der må være en anden balance der. Jeg tror, det er kernen i det. Jeg tror, man skal være rigtig god til at lytte til, hvad det er, kunderne siger, men ikke nødvendigvis, hvad det er, de efterspørger. Det her med, når man... Jo, altså du skal være rigtig god til, altså når kunderne efterspørger noget, så skal du ikke bare lave det, men du skal høre, hvad er deres behov, og så ligesom udvikle det.
Og noget af det værste, jeg ved på produkter, det er, når de har sådan et eller andet demokratisering af, hvad skal vi bygge? Der er nogen, de har sådan nærmest et mini-Reddit med features, hvor kunder kan gå ind og upvote og downvote features, og så bliver det ligesom lavet. Og det kan jeg virkelig ikke lide, fordi det skaber sådan et eller andet... Alle systemer, de konvergerer på en eller anden måde, når man kun lytter til kunderne. Så er det de samme features, der bliver lavet, og jeg synes især i mange af de store systemer, der begynder de at ligne hinanden, fordi de kan alle sammen det samme. Og det kan måske fungere, hvis man har en hel masse millioner i ryggen og kan fyre den af med reklamer. Så er det måske ikke så vigtigt at have en produktidentitet. Men jeg tror, når man følger skildpaddemetoden, som I jo også har snakket meget om, så tror jeg virkelig, det er vigtigt at skabe en eller anden identitet i sit produkt, og ligesom være sikker på, at okay, det jeg ved, det er rent faktisk lidt en anden tilgang til det, end andre gør, men jeg tror, det er det rigtige. Men jeg kan huske, at jeg læste et sted, eller det er sådan en stående joke, at alle softwareprodukter ender med at blive en e-mail-klient. Forstået på den måde, at hvis man har udviklet lang nok tid på sit produkt, så er der en eller anden måde, man kan sende e-mails ind i det system, før eller siden. Og det er svært ikke at grine nu, fordi vi sidder jo i Boligforeningens Emil og taler om, hvordan man skal kunne sende e-mails derinde, og man kan jo selvfølgelig sende e-mails fra HeroDesk, fordi at det jo er et system til at håndtere kundeservice henvendelser. Så jeg ved ikke, altså der er jo nogle steder, hvor det er nødvendigt at kunne håndtere det. Men der er noget sandhed i sådan, det er lidt sådan fjollet udtryk der med, at hvis man bare udvikler lang nok tid, så får man ligesom bygget nærmest alle features ind i det. Altså, og det er jo sådan en naturlig livscyklus måske. Ja. Anders, da du lavede HeroDesk, havde du ikke et eller andet behov, du tænkte, som de andre systemer ikke opfyldt, som du tænkte, du ville gøre anderledes? Altså, undskyld, spurgte du mig? Ja. Ja, jo, altså man kan sige, den helt originale idé i HeroDesk, det er jo egentlig samme udfordring, som mange andre, de også løser, som jeg gerne vil løse. Men for mig, der var det sådan en rimelig følelsesløs markedsanalyse, der ultimativt ledte til, at markedet havde åbnet sig op nedefra, så der var plads til en, der gjorde det simplere og billigere. Og så kan du sige, jamen er det en produktidentitet? Ej, det er det nok ikke. Det er meget lækkert at have, når du sidder og arbejder med det i hverdagen. Nu bevæger vi os så også hen, hvor at vi måske har nogle ting, som der ikke lige er så mange andre, der har, hvis der er nogen, der har det overhovedet. Men jeg tror, du har ret i, at det er måske også det, der adskiller. Nu var der en, der spurgte før, hvordan man ved, om man har den, ikke? Og hvordan man ved, om den originale idé, man så har den rigtige. Det er måske det, der adskiller dem, der lykkes, fra dem, der ikke lykkes. Jeg tror, noget af det, du rammer her, som jeg har lyst til, for lige at tage det et lidt andet sted hen, det er det her, du snakker om, at jeg kan ikke huske, hvordan du formulerede det, men du sagde, at du ligesom tog fra bunden og op, da du lavede HeroDesk sådan markedsmæssigt. Og jeg tror, vi har nævnt Clayton Christensen før i podcasten her. Ellers så gør vi det i hvert fald nu. Som jo er en af dem, der har sat eller lagt navn til en teori eller noget tekst omkring den måde at bygge sin forretning. Og jeg tror måske, der er sådan en naturlig livscyklus for mange virksomheder, særligt sådan nogle som vores, hvor man starter med at markedsføre sig enten billigt eller super simpelt, have et meget basic behov, man løser for kunderne, så man går ligesom til markedet helt fra bunden, om det er klinikker, som vi gjorde med terapeutbooking, eller om det er mega billig hosting, som man gjorde på Uno Euro, eller Simply, eller om det er et rigtig simpelt bookingsystem til restauranter, som vi gør i Resos. Så det, der så sker, er, at man lancerer ligesom og går ind i markedet, der i bunden af markedet. Der er flere virksomheder, du lige skal name drop, inden vi går videre. Jamen, jeg kan godt finde på flere, hvis det er. Vi har gjort det samme i Boligforeningsweb, jo et. Men så kommer man ind i markedet, og så finder man ligesom ud af over tid, at så kan det være, at man har fået nogle 100 eller nogle 1000, eller hvad det er, kunder i bunden af markedet, og så bevæger man sig lige så langsomt opad. Og imens man bevæger sig opad, så øger man kompleksiteten i produktet, og det bliver sådan en dinos eller mastodont over tid måske, hvor der er en masse checkboxes og en masse indstillinger. Det bliver lidt svært at forstå, og man pludselig har et customer service team, der skal onboarde kunderne, fordi det er så indviklet systemet. Og så er man kommet så langt hen i livscyklusen for det produkt, at nu er der plads i bunden igen. Så er der nogle andre iværksættere, der ligesom starter. Og så har man ligesom en fødekæde af produkter på den måde, som starter fra bunden og bevæger sig op, og giver plads til nogle nye, der starter i bunden
Jeg synes, det er, jeg synes for det første, du har fuldstændig ret, og jeg synes for det andet, det er så pisse svært det der, fordi, altså mit eget eksempel, ikke? Jeg kan da mærke lige nu, at der begynder der at komme rigtig mange ønsker og feature requests og alt muligt andet, hvor at, okay, jamen skal man implementere dem, skal man gøre det som en del af den nuværende prisstruktur, skal man finde på noget helt nyt, hvis man laver en hel masse ekstra, altså hvordan man navigerer i det, men også, fordi som du siger, så bevæger man sig bare hen imod at blive en af alle de andre, det gider man jo heller ikke. På den modsatte side, der har du sådan nogen som, nu snakkede vi med Kasper fra Dineo i nogle tidligere afsnit. Grunden til, at jeg voksede ud af Dineo, det var, at jeg skulle bruge konti i andre valuta end danske kroner. Det understøtter Dineo ikke, og det kommer de heller ikke til. Men så må de jo flytte til Economic. Og det synes jeg, det er et glimrende eksempel på, hvordan de ligesom har sagt, fint, hertil og ikke længere, det gider vi ikke det der, så må du finde en anden løsning. Eller 37 Signals, deres Basecamp-produkt, hvor at, jeg hørte en podcast med dem her den anden dag, hvor at de siger, at det er jo flere gange om ugen, at der er kunder, der siger, om ikke snart, at de kan lave de der fucking Gantt-charts ind i deres projektstyringssystem. Og hvor de hver gang bliver ved med at sige, nej, vi skal ikke have de Gantt-charts. Vi gør det på en anden måde, og det må du leve med. Hvis du vil have en Gantt-chart, så vælg lidt af de andre systemer. Og igen, hvor man også har mod til at sige, jamen, det er fint, det er ikke det, vi skal, det er ikke det, jeg vil. Og det, jeg synes, der er svært, det er nok, at jeg tror, det er nemmere at have mod til at sige nej på den måde, når man laver et par millioner, eller 10 eller 20 om året, end når man endnu ikke er nået til cashflow positive. Så skal man eddermame med have is i maven og tro på sin produktstrategi, for ikke at falde i den fælde, fordi jeg har også været i produkter, der er death by 1000 settings, og det gider du heller ikke, fordi din produktkompleksitet er through the roof, og det er ufedt for dig, det er ufedt for din kundeservice, det er ikke fedt for nogen, og det er umuligt at vedligeholde, men det er en anden sag. Jeg tror, man kan gøre rigtig meget produktmæssigt for at undgå, at den her kompleksitet opstår for tidligt. Jeg kan huske, i terapeutbooking, der havde jeg en metrik i hovedet fra, jeg startede med at bygge systemet, og det var, du skal lande i din kalender, når du logger ind, så skal du kunne oprette en aftale, og så skal du kunne fakturere den med et klik. Og det var sådan, den metrik, den havde jeg i hovedet, og i takt med, at terapeutbooking voksede, og der kom flere og flere brugere, og vi begyndte at få udviklere og udviklingshold. Når de så sendte en pull request, og jeg tjekkede det ud, så var jeg altid sådan, okay, nu kan jeg ikke oprette en aftale og fakturere den mere, fordi I har puttet et eller andet ind i det flow, og det skal vi have fikset. Og jeg kan rigtig godt lide den idé med ligesom at have 1, 2 eller 3 af sådan nogle metrikker i hovedet, fordi det gør ligesom, at produktet det bliver holdt nede på jorden. Og så den anden ting, vi gjorde, som jeg synes virker rigtig godt, det er det her med at lave modulbaseret system. Vi kaldte det en app store i terapeutbooking, men man kan jo kalde det moduler eller udvidelser, eller hvad man nu vil. Og det gør også bare, at når man udvikler noget nyt, jamen så er det en app, og så er ens formål så at få folk til at opdage, at appen er der, og at funktionaliteten rent faktisk er der, men den er egentlig deaktiveret fra starten af. Men jeg synes faktisk, vi kommer tilbage nu til det, vi startede med gerne vil snakke om, som er det her med, når man udvikler sit produkt, hvad skal man egentlig gøre? Og jeg tror ofte, det der sker, er, at man kommer langt hen, man starter måske med nogle passionerede, nogle ildsjæle, som har måske også en arrogance eller en selvtillid til at sige, det er præcis sådan, det skal være, og det bliver ikke anderledes. Vi skal ikke have Gantt charts, eller hvad det nu kan være. Så over tid, så vokser virksomheden. Det kan være, at man får en ny professionel ledelse ind, eller man sælger virksomheden til nogle andre, der styrer det. Og man bliver måske lidt bange for, hvad skal vi gøre? Vi må hellere lytte på kunderne og gøre det, de gerne vil have. Så man begynder at blive måske lidt mere pleaser. Ikke i alle virksomheder, men i mange virksomheder. Og så ender man desværre over tid hen i det der, kaldte du det death by 1000 settings, Anders, hvor spørgsmålet er, altså, fordi jeg synes, jeg ser det her rigtig ofte i sindssygt mange produkter, at de ender der. Og så kom du med Basecamp, som jo er et vanvittigt godt eksempel på nogen, der tør sige nej, og som jo bare er to-dos i deres system, og der er de stadigvæk. Men der er det jo den her med, man skal have arrogancen, eller selvtilliden, eller troen på, at jamen, det er det her produkt, vi vil være. Og derfor, vi hører, hvad kunderne siger, og vi forholder os til det, men det er ikke sikkert, at vi gør det. Men jeg synes personligt, det er ret svært at finde den der balance. Altså, jeg er da i tvivl, når vi sidder og diskuterer i Boligforeningsweb, og jeg så har opdaget, at der er nogen på LinkedIn, der har skrevet til mig, hey, det kunne være fedt, hvis I lavede det her. Så sender det til Emil, som sidder med vores produkt. Og Emil, han skriver så tilbage, det kommer vi ikke til at lave, Bo. Og der, nogle gange så er jeg bare i tvivl om også, og jeg kan jo godt lide, at du svarer sådan, Emil, når vi skriver sammen, men jeg er også i tvivl om, hvor du finder den der selvtillid nogle gange til at turde sige, det er det her, vi skal være, og vi kommer ikke til at gøre det der. Jeg ved heller ikke, om man bør have den selvtillid, når man ikke har ret mange brugere. Det er jo Basecamp for eksempel, de har en kæmpe luksus i, at de har så mange kunder i deres system, og det gør det altså en del nemmere at sige nej.
Så jeg vil sige, jeg synes også, det er ekstremt svært. Og jeg mener også, der skal gøres det, der skal gøres for, at man ligesom kan tjene penge inden for de rammer, man har sat. Så det er ikke fordi, at jeg helt vil sige, at man aldrig nogensinde skal lytte til kunderne. Men du er jo ret god til at gøre det. Altså nu er du også ret beskeden. Så, men Emil, faktum er jo, at når vi to skriver sammen om de her ting, så ofte siger du, det synes jeg ikke, vi skal gøre. Og du må jo have det et eller andet sted fra, den der selvtillid, eller sådan en eller anden nordstjerne, du kører altså, efter. jeg tror, en ting, der er meget undervurderet i produktudvikling, det er mavefornemmelse. Og jeg tror, der er mange, de tænker, gud, mavefornemmelse, hvad er det for en størrelse? Men jeg tror, ens mavefornemmelse, den bliver ligesom modelleret af alle de inputs, man får i virksomheden. Man skal jo tænke på, okay, nu læser jeg lidt mails fra en kunde, nu kommer der noget input fra nogen, vi integrerer med, nu læser jeg noget på LinkedIn. Den eneste person i verden, der har alle de inputs på én gang, det er jo dig, der sidder i virksomheden som founder. Og det er det, jeg kalder mavefornemmelse. Og det synes jeg godt, man kan tænke over nogle gange, at ja, okay, der er nogle kunder, der skriver, at det her det er det rigtige, men du sidder jo med alle inputsene som den eneste person. Og derfor tænker jeg, når man har en mavefornemmelse af, at det her det ikke er det rigtige at gøre, eller det her det er det rigtige at gøre, så skal man være rigtig god til at lytte til den faktisk. Nej, hvor er det fedt at høre dig sige det, fordi det er også en af de ting, jeg bøvler lidt med, ikke? Altså mavefornemmelsen om, hvad der er det rigtige, hvad jeg mener, der er det rigtige, versus hvad jeg måske har data til at bakke op om. Fordi du kan bruge rigtig meget tid på indsamle, analysere, undersøge data, og så forsøge at træffe beslutninger på baggrund af det, men det data, det vil jo et eller andet sted bekræfte dig, eller afkræfte dig i den status, du allerede er i. Det vil jo ikke rigtig fortælle dig noget nyt om, hvor du skal hen. Og problemet er netop, som du siger, hvis man ikke har data til at bakke det op, så hvis man sidder i et møde og siger, at min mavefornemmelse, det er det her, så er der mange, de vil sige, jamen vi kan ikke bruge din mavefornemmelse til noget, men det kan man altså. Hvis man er den person, der sidder og får alle inputsene i virksomheden, så er ens mavefornemmelse virkelig vigtig. Men for sådan en datamand som mig, der godt kan lide etter og nuller og strukturerede databaser og sådan noget, så er mavefornemmelse også bare en svær størrelse, hvor at det skulle være rart, hvis jeg kunne sætte det i et Excel-ark og så få et facit, der fortalte mig, det var det rigtige. Ja, jeg kan huske i Terapeutbooking på et tidspunkt, der havde vi 1000 feature requests legnet op i sådan det, vi kaldte iceboxen, som var ønsker fra kunder. Jeg endte med at slette den til sidst, fordi jeg var sådan, vi kan jo ikke holde styr på det her. Og det, der også sker med, når man samler feature requests ind og ønsker, det er jo det her med, at okay, det her det er et år gammelt, er det egentlig stadigvæk relevant, fordi vi har udgivet en masse i mellemtiden. Så det her med at holde de her ønsker også opdateret hele tiden, det er et kæmpe arbejde, og jeg synes, det er ekstremt komplekst. Så der endte vi også med at sige, okay, supporten hos os, de er sindssygt dygtige, så de har faktisk en idé om, hvad er det, der bliver efterspurgt lige nu, og hvad for noget behov er det. Og udviklingen ved også en del, og så snakker man ligesom sammen om, og så en gang i kvartalet, så siger man, okay, det her, det giver super god mening lige nu, det er det, der er top of mind fra brugerne i supporten, og det er det, udviklerne siger, der er behov for det her, jamen så tager vi de her ting, og så laver vi det. Og så kører vi egentlig clean slate indtil næste gang. Ja. Det har fungeret rigtig godt for mig. Hvad gør vi egentlig i dag, Emil? Har vi sådan en icebox der, som du kaldte det? Altså en liste af ting, der er blevet... Nu kører vi i Basecamp, så jeg har lavet en masse to-do-lister i Basecamp, der sådan ligesom er grupperet. Men der er ikke ret mange. For som du siger, så har jeg også sagt nej til mange ting, så de er ret tomme. Men vi er jo også kun mig og så 2 udviklere lige nu. Så det er rimelig nemt at manage. Det er en meget fed øvelse, sådan en gang i kvartal eller en gang hver halvår, så rende sin backlog igennem, få smidt alt det ud, så man alligevel er lidt omkring, fordi hvis du ikke har hørt for det i et halvt år, så er det nok ikke aktuelt længere. Præcis. Nogle gange så har man jo udgivet noget helt andet, der faktisk løser det behov, som den der feature. Og det går jeg også også meget op i. Det snakker vi om lige før, det her med at lytte til versus forstå kunderne, fordi jeg kan jo nogle gange godt have 4 forskellige kunder, der kommer med 4 forskellige feature requests, fordi de prøver at være hjælpsomme og sige, jeg kunne godt tænke mig, at den her knap skal sidde her og gøre det her. Men når man så analyserer de 4 forskellige på overfladen feature requests, så er det egentlig den samme opgave, de ønsker at få løst. Så jeg går meget op i at fortælle mine kunder i hvert fald, at det er ikke sikkert, at jeg løser det på den måde, du gerne vil have det, men hvis vi lige går den anden vej omkring søen, så kommer vi stadigvæk i mål. Så der prøver jeg sådan, altså der tror jeg, det er vigtigt, at man så også indsamler og har den her forståelse for, hvordan ens system hænger sammen nedenunder, så man stadigvæk kan løse problemet, men ofte på en anden måde, end kunden lige forestiller sig. Ja, tit så er det en god idé bare at være ærlig over for kunden og sige, jamen vi har 1000 andre brugere, og vi skal jo selvfølgelig lave noget, der kan bruges for alle, og det er derfor, vi kan holde prisen nede. Men vi gør alt, hvad vi kan for at finde en god løsning, og
tit bare det at blive lyttet til og forstået, det er jo alt rigeligt for de fleste. Altså der har jeg også truffet nogle ret firkantede valg, og det siger jeg tit, når der kommer feature requests i HelloDesk. Vi laver ikke specialudvikling, vi laver ikke nye features eller knapper eller settings eller noget, der løser noget for én kunde. Hvis vi bygger noget nyt, så er det noget, vi kan se, der kommer majoriteten af kunder til gode. Det er ikke sikkert, at de vil bruge det, men det skal kunne komme dem til gode, hvis de gerne vil det. Og så forsøge at gøre det på en måde, hvor at, du ved, min måde at forsøge at undgå death by 1000 settings, det er ved at have en ret fleksibel, jeg kalder det en regelmotor, hvor du kan opbygge workflows. Altså, når det her sker, hvis de her betingelser er opfyldt, udføre den eller de her handlinger. Det kan nogle gange godt være lidt kompleks for kunderne at forstå og sætte sig ind i, men jeg tror egentlig, jeg er nået frem til, at værktøjet gør jo, at man kan indrette systemet på 1000 forskellige måder, fordi alle de her virksomheder, alle de her kunder, de er forskellige, og det jeg mangler for at nå helt i mål med det, det er nok nogle gode supportartikler til at bakke op om, supportartikler og eksempler, der bakker op om og viser, hvordan man så gør det. Men hvad så, når man udvikler noget, som altså slet ikke er udtryk for et behov, der er kommet? Fordi der er en rute, man kan ligesom komme til at gå i sin forretning, hvor man bare lytter på behov, og så kan det være, at man med mavefornemmelse ligesom decifrerer dem og finder ud af, hvad man så skal lave. Men der er også en anden retning, hvor man pludselig finder ud af, jeg tror, at vi skal lave det her helt skøre setup, og der er egentlig ikke en eneste, der har efterspurgt det. Og vi er også i tvivl om, hvad for nogle problemer det faktisk løser. Og nu er det meget ledende, det jeg spørger ind til her, men det kommer af, at Anders og jeg, vi diskuterede i en tidligere podcast, at vi i Boligforeningsweb, Emil, var gået væk fra at have sådan et widget-baseret dashboard, så når man logger ind i sin boligforening, så er der nogle widgets, hvor man kan se alt muligt. Og det har vi så fuldstændig skrottet, selvom at vi har brugt lang tid på at bygge det. Og nu har vi lavet et feed, som minder lidt om det feed, man har på sin Facebook eller LinkedIn, eller i min søns DBU-app, som jeg nævnte. Og det er jo sådan lidt, det er der ikke nogen, der har bedt om af kunderne. Men det er alligevel en beslutning, vi af en eller anden grund er landet på. Hvad tænker du om det, Emil? Altså, det er jo lidt skørt måske i virkeligheden. Ja, det er ret tidligt i Boligforeningswebs rejse stadigvæk, så jeg tænker her i starten, når man også leder efter et rigtig, rigtig godt product market fit, så er det rigtig, rigtig godt at tage de her store, sådan bold decisions. For jeg havde nok ikke introduceret et feed, hvis man har haft 2.000 brugere på systemet, så havde det der widget-baserede system nok vist sit værd, og at det nok fungerede. Så jeg tror i starten, når man skal finde product market fit, der er med at lave store eksperimenter. Men jeg kan også mærke, at jeg bliver mere og mere tilbageholden over for at lave de her store ændringer, fordi nu er der faktisk ved at være rigtig mange brugere på, som der bruger det hver dag. Og vi ved jo alle sammen godt, at hele Facebook-communityet, det springer jo i luften, hver gang de ændrer farven på en knap. Så det bliver også sværere at lave de her store ting, jo mere adopted ens værktøj bliver. Og det er også, hvis du har 10 tickets med kunder, der er klar til at konvertere, hvis du udvikler en eller anden feature, skal jeg så lave den, eller skal jeg ligesom opfinde et eller andet, jeg synes er fedt helt fra bunden, som ingen andre har? Og det, i takt med, at man får flere kunder, der synes jeg bare, det bliver sværere og sværere at lave den der kalkyle. Og jeg synes lige nu, der er det ret nemt for, altså det skal eddermame være en god idé, jeg har, for at jeg prioriterer den over det, som jeg har 10 nye betalende kunder, der beder om. Præcis. Men jeg tror meget, at magien opstår jo, når man sætter sig ned og ligesom laver noget, man selv synes er en god idé, og som er måske sådan lidt innovativt, hvis man skal bruge et buzzword. Det er jo også det rigtige at gøre, og jeg sidder sådan lidt og bliver lidt træt af mig selv, mens jeg sidder og siger det, fordi jeg ved godt, at det er jo det rigtige, det der, man burde jo lytte til sin mavefornemmelse for, hvad der er. Altså hele Boligforeningsweb er kommet fra jeres idé om, hvad der kunne være fedt. HelloDesk er kommet fra min idé om, hvad der kunne være fedt, og det er jo det, man skal holde fast i, fordi det er det hele det udspringer af. Ja, men jeg synes, den er svær. Jeg er enig. Men man er også nødt til på en eller anden... I Boligforeningsweb for eksempel, der er vi måske gået lidt naivt til værks, vil jeg gerne indrømme. Og har haft en forestilling om, hvad der var brug for. Og det vi først tænkte var, der skal være en mega nem måde at lave hjemmesider til sit vejlav eller sin kolonihaveforening. Og så har vi så fundet ud af senere, at der er nogen, der synes, det er vildt fedt, at man kan lave hjemmesider med AI til sit vejlav. Men der er rigtig mange, som er ret ligeglade med at have en hjemmeside til deres vejlav. Og der var vi nødt til ligesom at tage et skridt tilbage og spørge os selv, hvad er det egentlig for et problem, vi løser her? Og der tror jeg, vi fandt ud af, at for rigtig mange er det faktisk slet ikke et problem. Og der bliver det lidt en udfordring, når man
Og der blev man nødt til ligesom at kunne indse, at min selvtillid her, den var ikke tilstrækkelig. Fordi vi har simpelthen løst et problem, som for rigtig mange ikke er så nødvendigt at løse. Men det er en del af rejsen, tror jeg. Og der finder man ligesom ud af, at vi starter det her firma, fordi vi har en idé om, der er noget her, der kunne være interessant. Så piller man lidt ved det, og opdager så, der var faktisk noget, der var interessant, men det vi først troede var det rigtige at rode rundt i, det var måske ikke det helt rigtige. Men der lærer vi så, okay, de her foreninger, der ikke nødvendigvis forelsker sig i en hjemmeside, de synes faktisk, det er ret fedt, at de på en nem måde kan dele referater fra bestyrelsesmøder, eller kan indkalde til generalforsamling. Og det er det, de bruger hjemmesiden til. Eller at de kan lave en oversigt over, hvem har den fælles stige, vi har i vores vejlav, som man kan bruge, når man skal plukke æbler, eller hvor er fælles grillen, eller hvad det nu kunne være. Og det er jo en læringsproces, vi kun går igennem, fordi vi faktisk lytter på kunderne. Så hvis jeg skal være lidt djævelens advokat her, og sige, jamen, man er ligesom nødt til at lytte på de der kunder, for at forstå, hvad fanden det er, de ønsker. Så men man kan sige, at jeres originale idé blev ikke adoptet af markedet, og så har man jo så ramt ved siden af, men jeg har da også, altså uden jeg lige har nogle konkrete eksempler, så synes jeg, man hører tit om virksomheder, der i dag er kæmpe store, der startede som noget helt andet, end det de er blevet store på, fordi man har bygget nogle produkter, kørt nogle test, fundet ud af, at man er nødt til at pivotere eller gå i en anden retning, og så gennem de læringer, man gjorde i starten, har fundet ud af, hvordan man rammer den lige i røven. Det her, Bo, det bliver et af de afsnit, hvor vi ikke rigtig kommer med en konklusion andet end it depends. Ja. Jamen, jeg tror godt, vi kan konkludere, at det er ret vigtigt, at man har en sådan grundtro på sig selv og det, man udvikler. Og hvis man bare lader sig styre af sine kunder, så går det fuldstændig galt. Altså, det gør det simpelthen. Og så bliver man sådan en bland, kedelig... jeg tror, det var Steffen Frølund, som vi også tidligere havde med i podcasten, som jeg har startet virksomhed med tidligere. Han kaldte det designed by committee. Det var et udtryk, han lærte mig. Og det er lidt det, som du også var inde på, Emil, det her demokratisering. Hvor det er sådan en komité, der har designet noget, og alle har ligesom fået lidt, og så ender det med at blive sådan røvdårligt design, fordi at det skal ikke være demokratisk. Altså, der bliver nødt til at være nogen med stærke holdninger, som tager en beslutning omkring, hvad er det, vi bygger her? Ligesom man har gjort i Basecamp for eksempel, som vi var glade for at bruge. Det er måske noget med at få den her novel idea, og turde holde fast den, og turde have de stærke holdninger, men ikke være så arrogant, at man overhovedet ikke lytter til input, men stadigvæk samler alt det ind, får det kondenseret ned i forhold til ens originale idé, og så justerer hele tiden med udgangspunkt i det, og så vælger til og fra. Enig? Jeg vil også sige, hvis jeg lige kan tilføje noget til det. Sådan med årene, der tror jeg, at jeg er blevet mere sådan kvalitativ i min tilgang til produktudvikling end kvantitativ. Jeg kan huske i starten, der havde jeg meget sådan, okay, vi ved ikke lige, hvad vi skal gøre med den her opret-knap. Vi kan prøve at lave en split-test på det, og så se, hvad folk de ligesom trykker. Men så konkluderer den der split-test et eller andet måske, at den skal være grøn, fordi det er den grønne version af opret-knappen, der virker. Men man har jo allerede udelukket alle de andre fede muligheder, der er for at lave en fed opret-knap, eller en anden måde at oprette det, man nu vil oprette på. Og det er jo sådan lidt der synes jeg lidt, den kvantitative tilgang, den kan spille lidt fallit for mig nogle gange, fordi jeg føler lidt, at det bliver sådan en blind box for mig, at okay, så har jeg sagt, nu er der 3 muligheder, og så skal jeg finde ud af, hvad det er. Men at man ligesom tager et skridt tilbage, og så måske snakker med nogle kunder lidt mere dybdegående. Og jeg brugte også tid på at tage ud og besøge kunder faktisk, og se, hvordan sidder de med produktet fysisk. Og den tilgang er jeg faktisk blevet mere og mere sådan fan af med årene. Så møder nok bedre kunderne der, hvor deres behov er. Måske. Jeg tænker, gutter, jeg tænker faktisk, at det var ordene for dagens episode. Anders eller Emil? Anders, har du mere, du vil tilføje? Nej, ikke andet end at jeg skal blive ved med at holde fast i mit eget mod og tro på tingene. Det må være det, jeg tager med herfra. Hvad med dig, Emil? Er der noget, du gerne vil tilføje her? Nej, jeg tror, det var det. Tak for i dag. Tak fordi du lyttede med på SAS Købmænd. Hvis du kan lide podcasten og vil have besked om nye afsnit, så husk at abonnere i din podcastafspiller eller hop ind forbi Anders og Bo's profiler på LinkedIn. Ellers glæder vi os til at se dig til næste afsnit af SAS Købmænd.